For over et år siden lykkedes det os at flygte fra fængslet, men nu, som I kan se, er vi tilbage. I er fundet gyldige i bankrøveri. I får 150 års fængsel i det værste fængsel i hele Roblox. Grrr, sagde vagten af en eller anden grund. Og så er vi i fængsel igen, goddammit. Hvorfor er vi tilbage her, tænker I? Der er kommet en masse opdateringer, som vi skal tjekke ud sammen i denne her meget, meget populære oppe. Så derfor, så gør vi det igen. Vi er blevet dømt igen, men vi skal nok slippe ud. Vi skal nok slippe ud. Det er ikke noget problem. Solens stråler kommer af dig til at... der er tipsen, så ved jeg ikke, om jeg vil ud. Det synes jeg er meget fint. Hey, du skal igennem toilettet. Jeg skal igennem noget toilet. Det er sindssygt. Bag toilettet. Jeg troede, vi skulle gennem toilettet, ikke? Jeg skal igennem noget toilet. Det er der, hvor pølser forsvinder hen. Jeg skal da ikke gennem noget toilet. Nej. Okay, så er vi så her. Nej. Det her pølserne er jo, mand. Ja, en eller anden hjælper mig det op. Jeg har pølser ude af ørerne lige nu. Gratis ballon her. Oj. Det havde jeg glemt. Så måden, man kommer ud herfra, er... Skal den her vej. We got to go deeper. Du skal denne her vej for at slippe ud. Okay, det skal jeg også selv bestemme. Vupti-bupti. Sådan ude. Er vi ude nu? Der er knogler hernede. Er det... vi kom ud her! Altså, hvis vi laver en pyramide. Hvis vi laver en pyramide med mig øverst, så kan jeg komme ud her. Det føler jeg altså havde været meget smart. Okay, vi tager checkpoint her. Altid husk at tage checkpoint. Og hernede, er det sådan en bjerg af pølser, det her? Jeg er lidt tvivl om, hvad det her. Okay. Rørene er så varme, at hvis man rører dem, så eksploderer man. Men nej, det tæller jeg med mig, ikke det der. Der er noget galt med det rør. Du kan se alle døde ved det. Der er noget galt med det rør, altså. Sådan der. Nemt. Lukas skal ikke... Okay. Vi skal herop. Sådan der. Okay, vi giver lige gas. Vi venter på pirattaxa og Lukas. De skal også med. Den her gang, så har du en look. Det havde han ikke. Okay, vi mangler kun pirattaxa nu. Du kan godt. Jeg er sikker på, du kan. Du er dygtig. Du er professionel op i spiller. Let's go. Sidste. Den stav, der gjorde det. Sådan, videre. Wow, der er lava hernede. Wow, okay, der er lava hernede. Som om det er et problem, altså. Som om lava nogensinde har været et problem for Comkeen Gaming. Det der er lidt pølsevand, det er helt sikkert. Der er pølser, det der er vand, det er 100 B. Jeg har ikke taget støvler med. Okay, vi kan gå herover, så får vi mindre pølsevand på os. Ved du godt, hvorfor vandet det er brun? Det er fordi, der er pølser i det. Sådan. Oh, thank god. Der er nogen, der har lavet pølser her, og de er kommet ned i vandet. Ventilationssystemet. Det gode ved at være i ventilationssystemet, er, at der er ikke nogen, der laver pølser i ventilationssystemet. Det er 100 p. Det er 100% sikkert. Checkpoint, let's go. Er der noget i shoppen, vi har brug for? Oj. Det skal vi da have. Kan jeg dræbe? Jeg kan ikke dræbe. Jeg føler, at jeg spiller Roblox, hvis ikke jeg kan dræbe de andre. Okay, alle sammen følg efter mig. Jeg har lysværet. Sådan nu. Blip. Jeg har et lysværd. Jeg har et lysværd, der ikke kan gøre noget. Det, der spiller alles lysværd. Det her, det er en XMW. Ikke? Jeg overhælder lige, fordi jeg slipper altså ikke. Hun skubbede! Jeg blev skubbet i pølsevandet af en pirattaxa. Den her gang gør vi det. Ikke slip W. Jeg overhælder stadig. Ikke slip W. Oh yeah. Brug op i spillere. Brug op i gamer. Okay, skal vi bare hoppe herover. Ikke slip W. Nej! Min hopknap virkede ikke. Min hopknap strækkede. Jeg gjorde det. Jeg fik checkpointet, så gælder det. Det var en fejl, at jeg døde. Ikke slip W. Sådan der. Nej! Det tæller ikke. Nej, det tæller ikke. Sådan, ud at slippe W. Very nice. Hvad sker der, hvis man hopper hernede? Alt er fint. Alt er så fint. Let's go. Level 3. Ude af cellen. Skal vi den her vej? Det virker ikke sikkert. Okay, det skulle vi åbenbart. Nej, den her fan, den er broken. Måske kan vi gøre den, så vi kan ødelægge den og komme igennem den. Det ved jeg da ikke. Vi kan da gå herind og se, er der en knap, vi kan trykke på? Ja, så er der en knap, vi... jeg sidder fast i den med mit hoved. Okay.
Okay, der var en knap, man kunne trykke på, så eksploderede den. Det er smart. Sådan en knap skal man altid have. Så kan man komme igennem her. Vupti. Så er vi nede i fængslet igen. Jeg er sådan lidt... Altså, indtil videre er vi stukket af ud i det område, hvor vi alligevel er i det meste af dagen. Kunne vi ikke bare have ventet med at flygte, til vi var herude? Okay, hvis vi skynder os, inden vagterne kommer. Inden vagterne kommer. Sådan, han har gjort det. Så er der bare lige... Åh, nej, er det en labyrint der? Okay, labyrinter, altid gå til højre. Sådan der, altid gå til... der er McDonald's-mad. Slås de over McDonald's-maden? Der er kortet, vi skal bruge. Okay. Vi har åbnet døren nu. Vi gør det. Ikke væk vagten, der sidder og sover. Skal vi tilbage samme vej, vi kom fra? Jeg vil gerne lige have noget McDonald's-mad med, hvis jeg kan få lov til det, tak. Kan jeg det? Det kunne jeg ikke. Dammit. Kan vi ind her? Elias, prøv lige at hoppe derned og se, hvad der sker. Okay, vi skal ikke den der vej. Nej, vi skal ikke den vej. Vi skal den anden vej. Sådan der. Okay, døren er åben nu. Så spiller de bare skak om rigtige penge igen. Hvad er det for et mærkeligt fængsel, altså? Døren er åben. Hvordan døde Lukas? Der er laser på gulvet! Det er ikke noget problem, når man er sindssygt til op i jer. Det er ikke noget problem. Okay, okay. Så skal vi bare lige... Har de oversvømmet kantinen? Bare fordi der er ved at flygte, eller? Eller roder der bare så meget i det fængsel? For der roder der sindssygt meget. Dem her er rigtig gode til. Nej! Dem her er jeg rigtig, rigtig god til. Sådan der. Nå, hvad siger du nu? Du siger ikke noget? Okay. Nej, du siger noget, okay. Det her, det er vejen ind til badene. Vores oprindelige plan var at flygte den vej, men den er låst, og vi er nødt til at gå til højre. Er der... Så fordi... Okay, vandet er giftigt åbenbart. Fint nok, så går vi til højre i stedet for. Det er ikke noget problem. Vi er hermed gået til højre. Og højre er lige så fint, ikke også? Okay. Hej, ja, der er det andet på kamp. Okay, og tak fordi I åbner døren. Står de og skyder os? What the crap, altså? Pff, de sigter godt rammer mega dårligt. Det her er det nemt nok. Det her er det nemt nok. Det her er mega nemt. Det er hvad det er. Det her er mega nemt. Vi trykker på knappen. Bip. Sådan der. Vi tager rumraketten. Vi flygter fra fængslet i en rumraket. Det er hvad vi gør. Det er hvad vi gør. Ah, yeah. Ah, yeah. Vi flygter fra fængslet i rumraket. Sådan. Let's go. Fly away to the... Vi flygter til månen. Det giver mening. Det gør det. Det giver mening. Det giver mening at flygte til månen. Altså, der må bare sige. Okay, så vi så styrer ned på månen. Det er hvad der sker. Men det er ikke noget problem. Det er ikke noget problem. Nu kan vi hoppe meget højere, hvilket er en fordel, når man er ved at flygte i en oppe, ikke også? Oh god, kan I huske den her? Jeg kan godt huske den her. Sådan der. Jeg kan godt huske den. Jeg husker, som om jeg havde kæmpe store problemer med den. Denne her gang. Der klarer vi den. Prøv at se her. Og så er det den her. Det er ikke noget problem. De har opdateret den, så nu kan man klare den nemt. Sådan. Nu spørger jeg måske dumt. Men eftersom du har en rumdragt på, burde jeg så ikke også have en rumdragt på? Eller hvad? Hvad siger du til det? Der er månebasen. Skynd dig, så vi kan blive teleporteret tilbage til jorden. Bip, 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 bip. Teleporteret tilbage til jorden. For at flygte fra fængslet. Så flygter vi først ned i kloakken under fængslet. Så kommer vi op i fængslet igen. Så flygter vi til månen. For at blive teleporteret tilbage til fængslet igen. Det der ligner en kæmpe stor lort. Det var bare at sige, altså. Jeg tror, vi skal den her vej. Vi går den her vej nu. Ikke rør ved vandet. Det er mega giftet. Ui, vi er endelig ude i badet. Her. Der kan nej, det er sådan en, så vi kan gå hurtigere. Jeg er ikke sikker på, at det er en fordel. At løbe hurtigere. Kæmpe fordel at løbe hurtigere. Oh yeah. Oh yeah. Hvad? Sådan der. Nemt. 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 Very easy. Skal vi herud? Ja, vi skal herud. Ja. Yeah. Jeg kan ikke se noget. Hver gang jeg hopper, så ser den kigger igennem taget. Hvordan, han har gjort det. Nå, det er fordi, den der er der. Gå væk! Vi er nede under jorden igen. Jeg garanterer for hernede,
der ligger der mange pølser. Det håber vi ikke, vi løber ind i, fordi det vil være pølse, ikke også? Sådan. Ah ja, vi er tilbage i kloakken igen, åbenbart. Det, ja, vi skal tilbage i kloakken igen for at flygte. Der er båden. Der er båden. Oj! Ah, var vi sindssyge. Var vi sindssyge. Vi gjorde det, William. Kom, kender William. Yeah, vi gjorde det. Vi gjorde det. Okay. Okay. Skal vi bare skynde os over her, mens... Øj. Sådan der. Han har gjort det. Vi skal bare have vand i hovedet. Det værste, der kan ske... Ah, båden er sejlet. Jamen, båden er sejlet lige foran os. Okay, den kommer nu, den kommer nu. Goddammit, når jeg den. Han nåede den. Selvfølgelig når han den. Slap dog af, mand. Selvfølgelig når vi den. Nu skal vi bare passe på, at vi ikke dør her. Det ville være forfærdeligt. Det gjorde vi ikke. Fordi vi er pro gamers. Vi er pro gamers, og det her, det er duften af frihed. For nu er vi op på tagene. Og på tagene, der er... Okay. Der er stadig vagter. Der er stadig vagter, jeg skulle så sige, der venter helikopteren. Det gjorde den ikke. Vi går udenom vagterne, og der er searchlights, som de åbenbart bruger, selvom det er midt om dagen. Er der strøm i det her hegn? Der er mega meget ikke strøm i det her hegn. Jeg kommer nu, stop af. Okay, pas på elektriciteten, ikke også? Pas på selv på elektriciteten. Hvis vi bare kunne dukke os, så havde vi gjort det. Jeg kan høre... Det er helikopteren! Skynd jer ind i helikopteren! Jeg prøver! Jeg sidder fast i den! William, lad os gøre det, mand! Flugten er complete. Vi flygtede fra fængslet i en helikopter. Very nice. Level 5 crash landing. Er vi styrtet ned nu? Se nu der! Vi styrtede ned! Vi blev skudt ned! Okay, fint nok. Vi skal bare ikke derned. Vi skal for alt i verden ikke derned. De er meget insisterende på, at vi ikke bliver far... Nej! Det er nemt nok. Man skal bare huske, det her, det er en ikke-slip-W-situation. Vi skal bare ikke slippe W. Jeg kommer nu, Lucas og William. Tak fordi I ventede. Vi går den her. Vi går hele vejen udenom polisen. Ses, politi! Jeg hopper ned, ikke? Endnu en kloak. Yes, søs. Endnu en kloak. Jamen, så er vi tilbage i pølseland. Det er jo bare skønt. Yeah! Vi er nu færdige med kloakkerne for evigt. Ikke os? Ikke os? Åh, nej. Get on the ground. Nu er vi i Alcatraz-fængslet. Det kan jeg slet ikke huske, var vi også til sidst. Så vi flygtede fra et fængsel til et nyt fængsel. Det er da mega crap. Okay, vi skal finde Cobain, så kan vi bryde ud der. God damn it. Er ikke noget at se her? Vi får da secret badge. Og vi sindssygt. Der er kobenet. Så er der kun én ting at gøre. Vi flækker denne her. Kiai! Så, hallo. Kiai blev sagt. Sådan der. Han har ikke gjort det. Så hopper vi hernede. Er det endnu en kloak med masser af lorte i? Jeg føler lidt, vi er på vej hen et sted, hvor der kommer til at være flere pølser. Jeg må bare sige det. Men her til gengæld. Vi er nede i rørene nu. Rørene, der løber fra toiletterne ud til havet, hvor pølserne forsvinder hen. Og det er jo skønt. I det mindste, så ser det ikke ud, som om der er pølser her. Nu står vi bare her. Vi klarer den. Hvad? Den var oppe! Vi står bare her og klarer den. Dammit! Vi står bare her. Og så klarer vi den. Dammit! Den her gang, der står vi bare her. Og så går vi en lille smule, når det er, og så... Så klarer vi den. Sådan, første forsøg. Very nice. Han har gjort det. Nu er vi til gengæld nået til flere rør. Okay, flere rør. Der var en, der døde. Nej! Du skal ikke røre rørene. De er sygt varme. Det er varmt vandsførende rør, man ikke må røre. Hvad sker der, William? Jeg væltede over dig, da du var død. Han døde på den allersidste. Ej, det er selvfølgelig ærgerligt. Men William, der er sådan en ikke slip dobbelt ved her. Den tager vi altså lige. Det er en stor tyk en. Det er det nemt nok. Den bliver lidt tyndere nu. Det er fint. Okay, nu bliver den rigtig tynd. Nu bliver den super tynd. Vi slipper ikke W. Vi slipper aldrig W. Aldrig slip W, når du laver sådan en. Hallo. Alle sammen følg efter lysværet. Lysværet viser vejen. Sådan, kan man kravle, mens man holder et lysvær? Ja, det kan man sagtens. Er vi ude nu? Jeg føler godt, vi kunne være ude nu. Så, okay. Vi er stadig fængslet. Det er ikke noget problem.
Det er ikke noget problem. Jeg føler, vi har været her før. Det der. Sådan, så er broen der. Så løber man bare. Sådan. Bare løb, Lukas. Bare giv en gas, Lukas. Så nu, Lukas. Giv en gas. Very nice. Godt lavet. Så er vi nyt checkpoint. Det gælder om ikke at dø her. Op i tips 101. Det gælder om ikke at dø. Porten er låst. Der må være en anden vej ind i det her rum. Kan vi komme ind her? Vi skal herover. Det er herover, er det ikke? Jesus! William, jeg har fundet din stol. Den er her. Og vi skal videre her. Vi skal videre. Der er flere rør. Flere pølserør. Og jeg venter lige og ser, hvad for nogen I tager. Lukas, jeg ser lige... Okay, vi tager den her først. Fint. Okay, tager vi den her. Den er i midten nu. Det er ikke den i midten. Det er den herovre. Er den i midten nu? Det er aldrig den i midten. Op i tip 202. Det er aldrig den i midten. Så er det sagt. Det her er nemt nok. Har vi ikke været i en kantine engang? Nu er der gult vand her. Og gult vand, ligesom gul sne, det er tis. Det skal du ikke drikke. Det er tis, du skal ikke drikke det. I et helt... Hvad? Jeg rørte ikke ved tisset. Altså, sådan. Jeg rørte ikke ved tisset. Hvordan? Det her er nemt nok. Man skal ikke hoppe for højt, man skal ikke hoppe for kort, man skal ikke hoppe for lavt, man skal ikke hoppe for langt. Det er totalt guldlok. Hvad har gjort det nu i hvert? Okay, den her, dem hader jeg til gengæld. Jeg synes, de er mærkelige. Jeg kan ikke se det! Han klarer den i første forsøg. Helt under tøj. Det er ikke svært. Det er overhovedet ikke svært. Det er nemt nok. Han er ude. Level 10. Gården. Er vi ude i gården nu? Kunne vi ikke bare have ventet til, at vi alligevel skulle være ude i gården? Det er kun de dygtigste fanger, der har lov til at komme ud i gården. Hvad snakker han om? Skal den her vej? Det her, det er ligesom at spille jailbreak eller sådan noget. Vi jailbreaker den nu. Okay, jeg tror, vi... Oj. Vi blev fanget igen! Altså forfra igen! Hvorfor filmer du? Jeg vil ikke være her! Ses! Jeg gider, der er ikke noget fængsel, der kan holde mig. Der er ikke noget fængsel, der kommer til at kunne holde mig på noget tidspunkt. Så er det sagt. Vi er ude igen. Jeg gider ikke mere. Vi har været i tre forskellige fængsler nu, føler jeg. Vi er styrtet ned med en helikopter. Vi har været på månen. Ja, vi synes, vi har fortjent at stikke af nu. Sådan, vi er tilbage i gården. Ses, fængsel. Hvad? Ikke noget problem overhovedet. Nem. Det er, hvad jeg har sagt det her. Nem. Sådan. Let's go. Okay, vi er ude i fængslet. Det var der, hvor vi havde lavet et hul, så vi var klar til. Sådan, vi flygter nu. Er vi nede i et rør igen, hvis der er pølser igen her, ikke også? Jeg magter ikke flere pølser. Der var den! Ja, det er bare sidst, vi fløj en helikopter, så styrter den ned. Så jeg er ikke sikker på, at jeg gider flyve den igen. Men den her gang gør vi det. Ikke også? Jeg føler, at musikken betyder, at vi har gjort det. Har vi gjort det? Vi gjorde det! Frihed til at være på flugt hele tiden. Genial. Okay, så der er vores hus. Der er vores HQ. Vi skal nok lige have checkpoint, ikke også? Det her, det er vores hovedkvarter. Er det ny op i hen? Ah, det er det ikke. Der er et badge og alt muligt fedt, mand. Og det der. Hvad kan man her? Var du til månen? Nej, jeg føler ikke, vi er til månen. Men I kan vælge, hvilken oppe vi skal spille som den næste. Jeg ved, vi har spillet den der og den der. Men det kan godt være, der er kommet nye ting. Ligesom med denne her. Så er der en tandlæge, og der er en ulækker burger. Hvad for en kunne I godt tænke? I kunne tænke, ulækker burger, tandlæge, ond klovn eller bankrøveri. Skriv en kommentar lige nedenunder, så er du med til at bestemme. Og husk også, like videoen og subscribe, så bliver jeg så glad.